Transformer, jeg har en lille udfordring til jer igen. Vi skal til at lave planke. Vi skal til at lave rigtig meget planke. Jeg lægger en lille udfordring op senere i dag. Til sådan lige at forberede jer på planken, der har jeg det, jeg kalder 1 minut, 45 sekunder, 30 sekunder og 15 sekunder, hvor vi skal holde en planke. Jeg viser to alternativer. Prøv at se, om I kan komme med på 1'eren, så meget I kan. Og ellers så hop på 2'eren. Sæt i gang. Grundreglerne for planken. Det er, at vores skuldre er væk fra ørerne. Det vil sige, at jeg vil ikke se, at de hænger hernede. Nu kan jeg jo selvfølgelig ikke tjekke det, når jeg ligger derhjemme. Men I håber, I kan høre mig sige, at den går ikke. I må ikke komme herned og hænge med hoften lige over gulvet. Den skal op og ligge, så I har lige linje fra skulder til jeres fødder. Med mindre I selvfølgelig knækker i knæene. Så er det, har I stadigvæk lige linje, så er det bare ned til jeres knæ. Skuldrene, det er meget vigtigt. De må ikke komme dernede og hænge. Jeg håber, I kan se, hvad forskellen er. Nu prøver jeg lige at kigge ned, og sådan her skal man ikke gøre med hovedet. Men det skal ikke hænge der. Det skal derop. Så jeres rygsøjle, ryggraden, den skal presses op mod himlen. Fordi så laver I sådan en hulk-agtig ting med jeres skulder. Skulder fra skulder til skulder skal simpelthen presses op. Så hænger I ikke i jeres alle de her ledbånd, der ligger inde i jeres skulder, så styrker I i stedet for at bruge jeres muskler. Det kan godt være, at I så går død i starten i jeres skulder, fordi I er vant til bare at komme ned og hænge. Men det er bedre at så tage en lille pause og komme med igen. Kig på uret. Hvor mange sekunder har I taget? Så I alt får 1 minut, 45 sekunder, 30 sekunder og 15 sekunder. Jeg sætter i gang nu. Ned på gulvet og være med sammen med jer. Jeg venter lige til I får lagt jer ned. Hænderne har I enten her eller ligefrem ikke ligger og knytte dem. Nu håber jeg, at I har ramt gulvet. Vi sætter i gang nu. Tæerne i puster altid ud på vej op til en planke. Sådan. Så skal vi holde 1 minut her. Skuldrene væk fra ørerne. Spænd i maven. Det her, det er alternativ nummer 1. Det vil sige, det er den hårdeste. Så har vi 2'eren. Der knækker vi i vores knæ. Kommer stadigvæk ned og holder den. Hovedet, det skal være lige frem. Jeg ligger selvfølgelig lige sådan og snakker lidt til kameraet. Men det, I skal ikke ligge og kigge fra side til side. I skal have det lige frem. Sådan lige en 20 cm kigger I frem. Ikke ned, for så sker der noget op i nakken. Det her med vores skuldre og ryggrad. Ikke derned. Kom derop. Spænder i maven. Lukker for gas og vand. Husk hele tiden, spænd helt op. Der er kun 15 sekunder igen. Kom nu, hold den. Det må godt begynde at ryste lidt, for I arbejder. Det skal være hårdt. Ellers får vi ikke den her bikini-mave, som vi kalder den. Kom så, tryk med jeres albuer ned i gulvet. Skuldrene væk fra ørerne. Og så er der pause. Der er 15 sekunders pause imellem. Og ja, jeg ved godt, 15, det er lang tid, men det er sådan, så vi får alle sammen med. Hvis I har en god mave, så tag bare 5 sekunders pause. Det er sådan lige for at ditche den lidt. Men hvis I er med her med mig, så skal vi op igen nu. Puste ud på vejen op altid, så får I spændt den inderste mave. Og også de lige og de skrå. Presser albuerne nedad. Afslappede fingre. I kan ligge og lige tjekke jeres negle, I kan ligge og gøre alt muligt. Bare ikke sådan her. Jeg kan godt lide sådan. Jeg ved ikke, om jeg er ved at bede til, at det hele det skal gå godt. Men så har jeg sådan lidt styr på mine fingre, hvor de er henad. Kom så, der er 15 sekunder igen. Trækker vejret stille og roligt. Ikke nogen dybe indåndinger, fordi så har I ikke spændt den inderste mavemuskel. Og der er 4 sekunder. Kom nu. Hør, hold den. Slapper af. 15 sekunders pause. I kan lige ryste jeres skuldre lidt. I kan næsten ikke nå op lige at sidde og ryste dem. Så kommer I ikke med ned og er klar igen. Vi begynder igen. Værsgo. Hvis I bare skal på knæ, ser det sådan der ud. Stadigvæk puster ud. Hvis I er herop, så kommer I der. Kom nu. Hvis I keder jer, så er du bare på et ben. Husk at veksle mellem højre og venstre, hvad I står op på, sådan så I træner den ene hoftebøje lidt mere end den anden. Vi har 10 sekunder igen. Vores fødder er afslappet. Vores baller er spændt. Vores mave er spændt. Vores ryg er spændt. Vores skuldre presses væk. Og slap af.
15 sekunder, både pause og aktivitet. Så er vi i mål. Kom nu. Værsgo. Det er kun 15 den her gang. Og det kunne godt være, at jeg laver en lille instruktørtælling, men prøv lige at komme med. Der er 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, og det var den lille udfordring. I strækker maven, som I garanteret allerede ved, ved at lægge jeres albuer lidt længere frem end jeres skulder. Trækker jeg frem, så plejer jeg gerne at sige, at man skal ligne sådan en lille søløve, så har man den. Trækker jeg frem. Kigger op mod himlen. Men pas på ikke sådan helt op lige op. Bare en anelse op for at se, om det bliver godt vejr i dag. For at strække siderne, ligger jeg om. Hoften lige. Pas på, at den ikke tabes ud til siden. Dernede. Hvis I ikke kan mærke strækket her, så kommer I op. Ikke på helt strakt, vil jeg tro. Men så lige lidt bøjet igen. Lige linje. En anelse længere frem, hvis I skal noget. Ikke bagud, men frem her. Både den ene og den anden side. Og I skal holde et stræk i 20 sekunder. Det har jeg ikke gjort nu, så der skal I lige tælle selv. Man må gerne holde et stræk i et minut. Det sker der ikke noget ved. Men 20 sekunder skal der til. 12 sekunder, så begynder der at ske noget rent mekanisk med musklerne, at de begynder at give slip. De fletter sig nemlig sammen. Så det er sådan, at vi skal have alt det her mælkesyre ud, så skal de væk fra hinanden. Det sker efter 12 sekunder, er der nogle kloge mennesker, der har fundet af. Det var månedens udfordring, vil jeg sige. Sæt i gang.